Start nu. Nu er det nu. Nu skal jeg i gang. Hvad dag er det for klokken? Og klokken er Fredag den 11. februar. 8 minutter over 8. Vi er taget ind og får at se Poetry Slam. Ja. Har I andre noget indskyde? Jeg kan godt lide has. Suget gøj. Nu skal jeg på stedet. På paperfilter, så laver vi en Et stykke august. Bøjler i numsen! Nå. 11:15 er klokken. Og vi har Chris og Ingeborg med os. Det er nyt for os. Ja! Signe? Ja, er vi i gang? Ja. Hvad laver vi? Kokain! De bliver begejstrede, kan man mærke på stemningen. Tak, Nå. vi skal sidde her. Det er dag 2, den 12. Klokken, der står februar, klokken halv et. Ja, halv et. halv et faktisk. Jeg forstår det ikke. Jeg laver kylling. Vi går ind i stuen. Så de her flødeboller er bedre end dem, de får læst af. Det er så fucking fred nu. Tjek min ende. Er der en, der har et shot? Jeg mangler et shot. Ja, for vi har det fucking nice i Læs Lyngby. Vi har det meget sjovere. Annie sagde. Gis, kan du høre, hvem det er? Det er The Fray. Bella, øl og sæbe. Det er Bella, øl og sæbe. Ja, videodagbog nummer 55. Ja, der er rent faktisk fast i mine bukser. Så for satan. Så er man pludselig anonym, hva'? Nu er det noget. Oh, det you just... Nej! Tænk skorpion. Det er dag 3, den 13. Søndag den 13. Der er små figurer over det hele. ned over sådan der, fordi så ser det sjovt ud. Så du bare klam på en bis. The worm. Okay, Ej, det er bare helt vildt akavet. Men prøv at se, hvor meget vi chiller. Har I spist alt pølsechokolade? Det er top. Jeg ved også noget til dig. Okay, det er søndag den 13. Ja. februar. Klokken er 10 minutter over 5 for året igen. Og vi spiser verdens flotteste cupcakes. Jeg har aldrig forestillet mig, at det ville være så gode. Men det er helt Når jeg kigger på dem, så jeg mener. Ja. Altså, de er virkelig latterligt gode. Det er helt absurd. Ja. Som om vi er helt
Bagmænd fik en fra her til her. Den lille dum. I dag er det den 14. Det er mandag. Der er 47.04. Og det er nat, og vi har det nice. Og vi har det meget sjovt, de andre sang. Det er real up. Det er real Putnam, det her, okay? Men nu tisser jeg. Smør det i røven, det hjælper, tro mig, jeg har prøvet det. Så blev det 15 igen. Kan I altid bytte om? Jeg er nu væk. Jeg skal til bridge. Det var pisse mit øre nu. Er du parat, Lars? Ja, skal vi være poppet? Enten så op eller sprækker, hvad så? Bræk. Du er guldkorn, du er gylden. Jeg ved det godt. Det er også tavle, at hun skal have 5 kroner for en cigaret. Hvad? Han vil godt have de 5 kroner igen. Skal jeg fandme til den smøg igen? Han vil godt have de... Ej, det er slet ikke andet, det der. Nej, det er Morgan. Jeg er også. Jeg kan også. 5 grader. Pocahontas. Jeg vil lige kysse den på kinden. Kys den. Så bare I Vicky, men skal Det er til os. fuck af. Ja. Ja, du er så sej, bare fordi du har energi. I er ikke velkomne her. Ja, okay, hold nu kæft, din energi. Ja, du skal ikke holde mig tilbage, du skal fandme ikke holde mig tilbage. Okay, ja, rulle. Ja, tøj, se, du er så sej. Idiot! Han har smidt os ud, fordi vi går på VG. Så nu går vi ind og råber VG skål. Ej, jeg gør det. Det er den 16. i anden, og klokken er 12:33:47. Det kommer nok, det er tis. Så det 5 timer senere. Mener du det? Dum svin. Eller bilen for dollar. Nogen tager chat, nogen tager stoffer, nogen tager puder. Ej, ja! Det er god vand, det her. Mina var en firkant. Så er der vildt sax solo. Be alright, i mål. Jeg tager det. Hvad så Charles, din røde baron? Det er jo helt væk. Er du okay? Svar mig nu, baby! Ej, nu stopper det. Nå, det var det. Det er den 18. februar. Ja, nu er det altså blevet torsdag. Det er næst sidste feriedag. Hold nu kæft. Han er en bitch, okay? Nej, 019. Ej, det ser rigtig klamt ud. Signe har lige drukket en ulækker milkshake. Den smagte nice. Kan den? Ja, det ved du. Hey, Shenzhen, dobbelt så her, hvor man siger, hey, Shenzhen. Styrer alle. Han styrer. Han styrer allerede så godt, han kan. Lort, Men det var det samme som til. $230 i pant. Fuck, hvor nice. Mener du det?
Jeg laver den her. Det betyder, at det ikke er for sjov. Okay. Nej. Shit. Ud. Casino, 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 drik. Har vi ikke en til dem her? Okay, men lad være med at bruge den, fordi at jeg kom i tanke om, at jeg jo har øjenbetændelse. Tag mig! Jeg tror, vi har øl og pussy. Har du set hans skorpe? Ja. Og så er jeg emo igen, okay? Så er det fucking fest. Kan vi lige noget øl med til os? Oh, she's such a bitch. Ikke noget det. Åh, smukke Anna, smukke dukke. Jeg dør på dig. Kan man bestille øl på Bens? Frikkevel. Martini i hånden og sko for Gucci. Så sig, hvis du vil have mig. Tag mig. Så vil jeg dig. Nej, sker bare ikke. Sker bare ikke. Det sker ikke. Nej. Pas på den anden drink også. Det er fredag. Party i 1. Kom nu. Nej, jeg filmer ikke. Jeg holder bare kæft. Pas på hønsen. Ja, det går op. Du skifter ikke baggrundsbillede. Du skal ikke drømme. Ja! Men vi skal runde. Jeg kan ikke danse så fint som Nej, jeg står ikke. Pigerne kalder mig lov. Mere bare en stor. Det var flyvende, ja! Krig, der var krig ved hvide træskud den tid. Det var sgu en fed tid, dengang de var græs. Hvordan har jeg fået rygtet af det? Pas på hønsene. Det er sikkert, du fortæller mig. Coaster, jeg har slået. Brian, ikke? Jeg er ikke dyb, jeg er bedre. Du siger 2 sekser. Stop, Benjamin, stop. Du ved godt. Har du flere øl? Nej, jeg har ikke flere. Vi spiser afrikaner i lørdag. Jeg tror, jeg køber det køjs.